Hej og velkommen til Drakensang Online Helpcast. For i dag kommer det til at handle om unikke items, hvordan du finder dem, fordi de er meget svære at finde, og de er meget dyre, hvis du skal købe dem. Der er nogle bestemte måder, hvor de er nemmere at finde, eller nemmere at finde, men bestemt ikke er nemme. Ja, det var faktisk bare det, jeg skulle vise jer det du gør, det er, at du søger på et program, der hedder Drakensang. Unikke items. Så kommer der så en hel masse unikke items her. De her unikke items er for eksempel til Magikeren. Hvis du nu er skovlever, kan du klikke på den. Det er altså til skovleveren og dragekriger og mekanikeren. Hvis det er en bestemt ting du leder efter, så skal du prøve at gå ind på databases og monsters, og skal du prøve at gå ned på den der hedder, altså hvis du siger, det bestemmer du selv, men hvis du siger at jeg vil gerne have et våben fra Arachna eller sådan noget, så skal du prøve på Arachna. Her. Og ja. Så kan du for eksempel se her, at for skovleveren, så kan man smide sådan en her. Den kræves 575 sandhedskrystaller. Den skader 24-44 i skaden. Og er helt op på 1,5 angreb per sekund. Og på den måde kan du så finde dine unikke items. Så skal du for eksempel bare dræbe Arachna nogle gange, eller sådan. Så skal du også få sådan en her. På min gamle bror for eksempel, så havde jeg dræbt den hende en himmelsk gang, hvor jeg fik den her 2 gange faktisk. Ja. Det var faktisk bare alt for det. Kan I have det godt, til vi ses igen. Goodbye.